Goddag, det er Dr. Kim, sammen med Dr. Jonas. Der vil vi fortælle om, hvad man skal gøre, hvis man har det skidt. Ja. Man skal finde sit barn, hvis det nu er sit barn. Først og fremmest, slå barnet i maven. Her imiterer Jens det lige. Ja, vi er meget gode til at huske navnet. Ja, nå. Det næste trin er, hvis det ikke, nu ikke virker, eller du bliver anholdt for børnemishandling, det er at få barnet til at brække sig. Det er helt seriøst meget smart. Det gør, at sygdommen forsvinder på grund af, at den skrider. Eller det, man har spist. Ja. Det kommer ud, så men man hvis, ikke brækker sig igen. Men hvis man har det skidt, og personen brækker sig, så er det et godt tegn. Hvis der ikke rigtig kommer noget masse ud, så er det skidt. Få personen til at spise noget. Lige meget om den prøver at dø langsomt med at sulte. Hej!